Hvad er formålet, hvad er håbet med det her besøg for dig? Det er jo at promovere det danske bud om en Grand Depart i København i 1920 eller 21. Jeg tror, det er vigtigt, at man skal holde sig til. Jeg var nede sidste år, og Christian Prudhomme ligger væk på, at vi viser, at vi gerne vil det her. Og det synes jeg, jeg gør ved at komme her sammen med den franske præsident. Skal jeg høre, nu er Fuglsang ude. Hvem er dine favoritrytter i feltet? Jamen, på en eller anden måde, så synes jeg, at det ville klæde løbet på et tidspunkt snart at få en fransk vinder. Altså, jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre med bare det, men jeg ønsker ham da i hvert fald selv held og lykke. Men altså, respekt for den, der vinder, ikke? Og Froome er en fantastisk rytter, og Sky har et godt hold. Jeg håber så, at næste år, jeg kan stå her og tippe på Jakob Fuglsang igen. Hvis du selv var cykelrytter, hvilken type ryttertype ville du så være, tror du? Og så er det de tunge drenge, som ville have haft en rigtig, rigtig hård dag i dag. Og det ved jeg, fordi jeg har selv prøvet at cykle.